Filmer nu. Her, tag den. Den filmer nu! Sig nu! Så filmer nu. Ej, jeg har også sådan en, der er alt muligt. Var det pro? Det skal jeg ikke var du super pro? Min kæreste. Så skal jeg... Hvordan har du med at få lavet en navlepiercing som dig? Ja, det er super fedt. Jeg føler mig så fræk, når jeg får den. Det kan jeg godt forstå. Jeg er fandme ikke. Så du en fucking kælling, eller Jeg er en kæreste, ikke? Hallo, skal vi godt lide med her? Nej, prøv lige at se, vi skal se ham på. Den smager jo kæft, hvor er du blevet fed. Ja, tak skal du have. Det var sødt sagt. Må jeg godt skrige, når det går ondt? Ja. Det bliver godt, mand. Hvad fanden, du filmer toiletrulle, mand. Det er vi jo. Nå. Ja, filmer du det? Ja, vi filmer det, mand. Vi filmer det. Jeg skal bare lige en anden Mikkel. Jeg vil lige have en... Ja. Du gør bare, når du synes, du er klar. Bare rulle det gør ikke, jeg har prøvet det før, Er du men... klar? Ja. 1, 2, 3. Den er gået igennem allerede. Så er det godt. Okay. Oh god. Au, au, au. Det er mig, der får lavet sådan noget lort. Hvorfor er det rigtig mand? Rigtig Jeg mener bare ud. Så bare her smiler. Så bare smiler altså. What up? Gangster tøs. Snide på knæene, der hører tilgælling. Nå, nu kæft. Der var en, der frontede der. Der var en, der frontede. Eller hvad laver film på min piercing? Jeg er meget kønner, end du er. Gud, bare er meget kønner, end jeg er. Karl er kønner. Peter skal lave samtidig. Nej, der er ikke nogen, der er kønner end René. Karl. Jeg elsker det, Karl. Fuck ja. Du brændte min skærm for noget. Ja, du lavede den piercing skæv. Kom nu, stop forfra. Nej, den gør ikke. Hallo, jeg siger dig. Der er lavet en ny klud til mig. Hallo, der er lavet min egen piercing i navlen, ikke? Så jeg kunne godt få den igennem det første hul. Så der skal jeg det igennem det andet hul. Det var simpelthen så svært. Så jeg stod bare presset og kæmpede, og det gjorde simpelthen så ondt, mand. Nej, hvorfor er det nederen? Skal du bruge det måske? Ja, jeg rykker så lidt fra mig. Kan du også lave et piercing på chilleren? Ja, hvor skal han her? Læben, tror jeg. Opfatter du mig? Skal jeg ud og hente ham? Ja, så